اینجا جمع شده ایم تا بگوییم نه به اعدام، نه به کشتار و خفقان، نه به سکوت در برابر ظلم. در ایران انسان را به جرم خواستن آزادی‌های حداقلی می‌کشند و او را به اعدام محکوم می‌کنند، چون خواستار عدالت واقعی هستند، چون به سیستم و حکومت اسلامی دیکتاتور نمیگویند. این دوستان مجرم نیستند بلکه قهرمانند. آنها صاحبان حقند، زندانیان عقیده‌اند، وجدان‌های بیداری که مستحق تنابدار نیستند بلکه شایسته احترام و حمایتند. اعدام عدالت نیست، اعدام راه حل و اجرای قانون نیست. اعدام سلاح تروریست ترسوهایی است که برای نشستن بر قدرت و اقتدار دائم علیه کسانی که خواهان آزادی و تغییرند اجرا می‌کنند. امروز با جهان سخن می‌گوییم. ما مردمان سرزمینمان و با وجدان بیدار اروپاییان هر لحظه سکوت خیانت به قربانیان آزادی خواست. هر تردید در برابر این جنایات همدستی با جلادان حکومت اسلامی است. ما اینجاییم تا سکوت در برابر ظلم را بشکنیم، تا به دنیا بگوییم مردم ایران زندگی می‌خواهند، آزادی می‌خواهند، نه مرگ و اعدام و زندان و خفقان. این مردم دولتی می‌خواهند که به حق انسان احترام بگذارد، نه او را برای خواستن آزادی‌های حداقلی اعدام کند. صدای ما امروز صدای هر زندانی در خطر اعدام است، صدای خانواده‌اش، مادرش و فرزندانش، صدای آینده‌ای که می‌خواهند آن را اعدام کنند. بیایید همه با هم صدا فریاد بزنیم: نه به سکوت، نه به اعدام، نه به اعدام. مرگ بر جمهوری اسلامی، مرگ بر جمهوری اسلامی، مرگ بر جمهوری دیکتاتور، مرگ بر جمهوری دیکتاتور، مرگ بر جمهوری دیکتاتور، مرگ بر جمهوری دیکتاتور. Kvinne liv, frihed. Kvinne liv, frihed. Woman life, freedom. Woman life, freedom. No more Ayatollah, no more Hijatullah. No more Ayatollah, no more Hijatullah. آقای علی کریمپور تشریف بیارید. آقای علی Amara bu ismini ben
از خانم تینا بغدادی بفرمایید. Kære demonstranter, tak fordi I er her i dag. Tak fordi I står sammen med den iranske folk. Jeres tilstedeværelse betyder mere end ord kan beskrive. Jeg står her i dag med en stemme, ikke kun min egen, men en stemme for dem, der ikke længere kan tale. For dem, der er blevet fængslet, tortureret, henrettet, og for dem, der stadig kæmper for deres frihed, skyggen af det brutale regime. Iran er i krise. Ja, kære venner, Iran er i krise. Ikke bare økonomisk eller politisk, men humanitært. Vi lever uden et regime, der dagligt undertrykker sin egen borger. Kvinder bliver slået, arresteret, eller dræbt, bare fordi de nægter at bære hijab. De såkaldte moralpoliti, som burde kaldes, det virkelig er et statsligt torturværktøj, patruljerer gaderne og spreder frygt. Jeg kræver, at det iranske moralpoliti bliver placeret på EU-liste, terrorliste, for det er præcis det, de er. Terrorister, der angriber deres egen befolkning. Samtidig kræver jeg, at det iranske ambassade i Danmark bliver lukket. Vi skal ikke have diplomatiske forbindelser med de regimer, der henretter børn og kvinder, undertrykker minoritet og truer verdensfreden. Hvorfor skal Danmark give altid taletid og legitimitet til præstyret? Jeg har netop set eksplosion i Havneby i Iran, endnu en tragedie, hvor livet går tabt, og hvor sandheden bliver skjult. Hver dag dør uskyldige mennesker, men hvor er verdens reaktion? Hvorfor hører vi konstant om Palæstina? Og ja, jeg anerkender palæstinensernes, og jeg fordømmer de forbrydelser, Israel begår mod civile, men hvad med Iran? Hvorfor hører vi ikke samme vrede og medfølelse for de iranske folk? Hvorfor er der tavshed, når iranske kvinder hænges, når demonstranterne skyldes på gaden, når fængslerne fyldes med børn og studerende? Jeg spørger, er iranske liv mindre værd? Nej, vi kræver samme solidaritet, samme støtte, samme global opmærksomhed. Jeg beder det danske regering og statsministeren Mette Frederiksen, hvis I støtter det palæstinensiske folk, kan I også støtte det iranske. Vis os, at Danmark står for menneskerettigheder. Vis os, at I hører vores ord. Hvordan kan vi i Danmark tale om menneskerettigheder, ligestilling og frihed, men samtidig have diplomatiske bånd til en stat, der mørker sin egen befolkning for at kæmpe for de samme værdier? Vi står ikke alene. Der er millioner af iranere, både i og uden for Iran, der råber på støtte, og vi råber med dem i dag. Og lad mig sige det klart, og jeg siger det, så alle kan høre det. Iran er ikke en national tragedie, det er en international katastrofe. Det iranske folk har brug for jer, ikke i morgen, men i dag. Ikke i tavshed, men med handling. Luk den iranske ambassade i København, sæt moralpoliti på terrorlisten, støt Irans kvinder, støt Irans ungdom og støt en fri fremtid for den iranske befolkning. Jeg vil også sige et par ord om sønnen af den tidligere iranske konge, Reza Pahlavi. Han er en vigtig stemme i kampen for frit Iran. Han står sammen med det iranske folk i modstand mod det islamiske regime. Han taler for frihed, for demokrati og for en fremtid, hvor det iranske folk selv vælger deres ledere. Ikke med tvang, men med stemmesædet i hånden. Reza Pahlavi kæmper ikke for at gennemføre diktator, men for at give magten tilbage til folket. Han ønsker et Iran, hvor der er plads til alle, uanset tro, køn eller holdning. Et Iran, hvor stemmer bliver hørt og rettigheder bliver respekteret. Når regimet en dag vælter, forhåbentlig snart, så skal iranerne kunne gå til stemmeboksen og stemme frit. For det kandidat, der passer bedst til deres værdier og håb, det er Reza Pahlavis budskab. Vi ønsker, at Danmark og hele verden vil støtte op om ham, og det iranske folk støtter kampen for frihed, for demokrati og for menneskerettigheder. Jeg står her i dag for at give en stemme til de mange iranere, der søger asyl i Danmark, og som har ventet alt for længe.
Mange af dem bor i flygtningelejre i flere år uden afklaring. Det er ikke kun ventetid, det er liv i uvished, uden rettigheder, uden mulighed for at starte et nyt liv. Hvorfor tager det så ikke lang tid? Hvorfor tager det så lang tid? Iraner kommer ofte med dokumentation, med forklaringer, med personlige historier om forfølgelse, trusler og frygt, og alligevel oplever mange, at de ikke bliver lyttet til. At deres sager bliver afvist eller trukket i lang grav. Vi spørger, hvorfor bliver vi ikke hørt? Jeg mener, at der skal kigges på vores sager med nogle andre briller. Når vi flygter fra Iran, gør vi det ikke uden grund. Det er fordi, det er ikke for sjovt. Det er fordi, vi er i fare på grund af vores meninger, vores kamp for frihed, vores køn, vores tro. Og det bør gives asyl. Det bør gives anerkendt. Hvorfor fik ukrainerne asyl med det samme? Jeg støtter fuldt ud, at ukrainerne får hjælp, men det viser jo, at det kan lade sig gøre hurtigt, effektivt og med menneskelighed. Så hvorfor ikke også iranere? Hvad er forskellen? Er vores liv mindre værd? Er vores flygt mindre ægte? Jeg mener, at alle iranere i Danmark, der søger asyl, bør få en reel og retfærdig behandling. Og ja, jeg mener også, at langt de fleste, de burde have asyl. Vi beder ikke om særbehandling, vi beder om ligebehandling, og vi beder om at blive set som mennesker med ret til et liv i sikkerhed. Kære venner, der er her i dag, det er håb. Vi er her for håb om frihed, et råb om retfærdighed, et råb for dem, der ikke længere har en stemme. Lad os sige det sammen, højt og klart. Kvinde, liv, frihed. Kvinde, liv, frihed. Død over diktator. Død over diktator. Tak fordi I er her, og vi giver aldrig op. Tak. Tak for det. Yeah. Shut down the Iranian embassy. Shut down Iranian embassy. Shut down Iranian embassy. Kvinde, liv, frihed. Kvinde, liv, frihed. Human life, freedom. Human life, freedom.